Det her maleri af Gisbrecht. Jeg synes virkelig, han er en fantastisk kunstner. Jeg har set andre malerier, hvor han maler bagsiden af nogle malerier, som man ligesom ser ramme kun bagfra, og hvad jeg slet ikke kan forstå, man ligesom kunne gøre på den her tid. Det her er så et maleri af sådan et maleri, et vanitas-billede, hvor der ligger et kranie og nogle andre ting. Så han prøver ligesom at pege på døden, at vi alle skal dø, og det er jo sådan en tradition, som man kender meget fra de her stilleben-malerier. Men samtidig så prøver han hele tiden at vise, at det der er bagved, altså ligesom at kraniet er bagved os, så kan man se rammen, og maleriet er ligesom flået ned af rammen, og man ser måske det der bagsiden af en væg, eller det kan også godt være hans ateliervæg, og man ser de materialer, der har været med til at lave det. Så man ser ligesom alt det, som vi er dannet af, materialerne og strukturen og rammen, som så også er fortolket i hvordan den måde maleriet er lavet. Så er der de der små portrætter ved siden af. Det er dem, som vi måske normalt maler, men her peger han på døden. Det vil sige, de er ligesom livet, det er ligesom sådan en biomstændighed. De personer, vi normalt maler, det er her fraværende, og det, der er tilbage, det er ligesom tomheden og døden, eller dødens fylde, som han peger på som det vigtige, eller noget, vi må forholde os til.